that I love you. Hej sammen. Hej alle sammen derude. Vi skal i dag køre en lille tur. Det er ikke en særlig fed dag i dag. Jeg skal hjem til min veninde. Nu skal vi lave en fucking politianmeldelse. På grund af, at vi havde købt nogle billetter til musik i lejet. Dem havde vi købt på Den Blå Avis. Og så, ja, så har ham her duden snitchet os. Så nu skal vi lave en politianmeldelse og melde ham. Så det skal jeg lige hjem til hende at gøre. Here we go. Nå, men ud af den lorte politianmeldelse, som min veninde og jeg, vi lige skal have styr på i dag. Jo, by the way, hvis der er nogen af jer derude, der er interesseret i at sælge 2 par 2 billetter til musik i lejet, så må I meget gerne kontakte mig på de sociale medier, jeg leder efter 2 billetter. Nå, men lige med den lorte anmeldelse, ja, min veninde og jeg, vi havde søgt efter musik i lejet billetter, og så er vi blevet snitchet af en eller anden dude, og vi bare sådan... Fuck noget lort, fordi min veninde, hun talte i telefon med ham og sådan noget, så troede I, det var okay, men nej, han var bare en snitcher, og det, ja, det er noget værd lort. Men udover det, så synes jeg ikke, det er en fed måned. Der har også været den her lorte Glenn-episode, og så er der også en fyr, der har broken mit lille heart. Så jeg har nogle mennesker, som jeg er sådan lidt vrede på, ikke? Det kender I godt, ikke? Nogle mennesker, der bare sådan, man har bare lyst til at sådan, så i dag, så er det, jeg har kreeret den her fantastiske playlist, der hedder Get Over That Bitch på Spotify. Jeg ved godt, det er, den er lidt fræk, den er lidt kæk, men man må gerne sige bitch, når man er sur. Man må gerne komme ud med sine aggressioner også, og det er okay i dag. Jeg synes bare egentlig, vi skal gå i gang med at høre på den fantastiske playlist, som jeg har kreeret. Og så synes jeg bare, at vi skal hygge os sammen og køre den her tur og have det for grineren. Det har vi brug for, ikke? Hvis der er noget, der bipper, ikke, så er det sådan en batteri, der mangler beskiftet. So sorry. Oh. Now that you're out of my life, I'm so much better. I thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. I'm too good to you. I'm way too good to you. You take my love for granted. I just don't understand it. This is me now. I'm solo. I ride in solo. I ride in solo. I ride in solo. Solo. It's easy to see, you know it is a little delay. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Out! I'm so sorry that it's on your account. I'm moving on. And last night, I think I lost my patience. Last night, I get highest expectations. I'm solo, I'm riding solo. I'm riding solo, I'm riding solo, solo. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Make it you, just make it work too hard for you. I love them, I love you too. Doing me and it feels so right, oh. Nå, venner, den her sang, den går til en, som skylder jer penge. Bitch, better have my money. Why you gotta be so rude? Don't you know human too? Uh-huh, show me what you got, cause I don't wanna waste my time. I'm a cool girl. I'm a cool girl. Watch out for this, give it to me, I'm worth it. Ice cold, I'm rolled my eyes at you, boy. Så er vi her. It's just a little too late. Yeah! This and that is a little too late for you guys who fucked my life. I don't care.
Nå, nu skal jeg lave den lorte politianmeldelse. Det bliver fedt. Håber man får sine penge igen. Det var den her video, hvor vi kørte en lille tur. Jeg er i Herlev lige nu, hos min veninde. Så jeg håber bare, at vi får the money fra ham her snitcheren, der har nakket 1500 kroner fra os. Ja, det var den filming i dag. Jeg håber, I kunne lide at køre med. Det var ret sjovt. Det har jeg ikke lige prøvet før. Jeg tænker, at jeg laver nogle flere videoer, hvor jeg kører bil. Og så hvis I har sådan nogle recommends til, hvordan I føler derude. Jeg tænker, det er godt at lave nogle, når man kører bil, når man har det på en bestemt måde. Altså. Så jeg tænker, måske lave en party mix næste gang. Måske en menstruationsmix. Jeg ved det ikke. Altså bare sådan, når man har det på en bestemt måde. Ikke? Så er det bare rart at komme ud med sine feelings. I dag, der var det get over that bitch. Altså være over en eller anden, der er fucket med. Det kan være en kæreste, en veninde, en eller anden, du ikke gider have i dit liv mere. Det er sådan, vi har haft det i dag. Det var fantastisk at komme ud med, hvordan man havde det. Jeg har det fantastisk. I må have det fantastisk derude. Vi ses i næste video. Farvel.